meget ved, ved at gå ind i det trin 2 her. Og det arbejder jeg rigtig meget med på kurser og individuelle forløb. Se det samme som din krop. Når vi kommunikerer, så sker det på 2 kanaler. Et bevidst niveau og et ubevidst niveau. Jeg kan huske for nogle år tilbage, der var jeg i en netværksgruppe. Og jeg ved jo godt, hvordan jeg skal gøre mit kropssprog. Sådan, ikke? Som regel, så husker jeg på det. Og så var der sådan en mand på, han var nok et par år ældre end mig. Han blev sådan ved med at komme hen sådan og søge mit selskab til de her netværksmøder her. Han var jo egentlig flink. Så synes jeg også okay ud. Sådan. Altså, jeg var sød og flink og rar mand. Jeg ville bestemt ikke noget ondt. Men alligevel, så gjorde jeg sådan her hver gang. Kan I se mine ben? Jeg krydsede lige mine ben over. De fleste af os har lært på en eller anden skole eller set i en bog engang, at det her, det er lukket kropssprog. Det behøver det faktisk ikke nødvendigvis at være. Ikke nødvendigvis. Man skal altid kigge på hele konteksten, kigge på ansigtet, kigge på, hvor åben det er, hvor smilende man er, og hvor god øjenkontakt er. Det behøver ikke at være lukket. Jeg synes faktisk personligt, det er ret behageligt at stå her. Det ser kaffe ud, når jeg står her foran jer. Men den her, altså som om I skal tisse, det er faktisk også et distancerende signal til den, I taler med. Og det gjorde jeg helt per automatik, når han kom over, lad os kalde ham Hans, det hedder han ikke. Hans kom over, hej Lise, kan vi stå og snakke der? Så vender jeg sådan per automatik lidt siden, hej Hans, siger jeg, så krydser jeg lige lidt væk. Og det min krop egentlig fortæller mig her, jeg var ikke engang helt klar, på trods af at jeg ved de her ting, så er jeg faktisk ikke helt klar over det lige til at starte med. Det min krop faktisk fortæller mig her, der er noget ved Hans, der gør dig utryg. Og måske kender I den situation, det der med, at man møder et menneske, og så siger man, hun er meget flink, han er meget flink, der er bare noget ved ham. Jeg kan ikke sætte fingeren på det. Men der er et eller andet, der gør, at det er ikke lige noget for mig, det der. Jeg stoler ikke på det, jeg gider ikke købe hendes produkt. Der er et eller andet, jeg kan ikke helt sætte fingeren på det. Og det er, når jeres krop hjælper jer. Det er, når jeres ubevidste og de nonverbale hjælper. Og det er så skide spændende at arbejde med, synes jeg. Når jeg får lige få krøllen på historien med Hans der, så skete der så det, at jeg efter et par gange, det skal simpelthen sige, at jeg er døv og blind og lidt dum i forhold til alt, hvad der hedder flirt. Jeg fatter det ikke, før det bliver fuldstændig skåret ud i store skilte for mig. Så det viste sig jo så at være det, der var i spil, og det fattede jeg simpelthen ikke, før det så ligesom blev sagt, at det var det, der var i spil. Og så forstod jeg, hvorfor min krop reagerede, som den gjorde. Så